Hi Nate. Hi Christina. Jamen det er jo Evelyn. Det er Evelyn. Vi er lidt begejstrede over Evelyn. Ja, hun er også ret vidunderlig. Hun er ret vidunderlig, ja. Evelyn i kongeblå, står du med der? Skal vi kigge på farverne først? Ja, ja. Kongeblå. En gammel rosa. Ja. Nu skal jeg altså lige, den er lige blevet dampet. Det er derfor, der er sådan en lille, ja, nå, det er også lige meget, den er lige blevet dampet. Den er lige blevet dampet, ja. Ja. jeg kalder den jo rød. Altså, den er ikke vinrød, men den er mørkrød. Ja, den er mørkrød. Ja, men den er ikke vinrød. Den er mere rød end vinrød. Så ser vi lidt på, hvad det for en kjole. Kan du se, at den er lige blevet dampet der? Ja, jeg kan godt se det. Vi kigger på den blå. Vi kigger på den blå. Jamen, Evelyn er en blanding mellem nogle modeller, som er ret gode på alle slags piger. Ja. Fordi at Evelyn har det her bærestykke. Ja. Hun har et dejligt langt bryst, det vil sige, eller langt bryst, ikke også? Det vil sige, skæringen, den går ned i livet. Mm. Om du har et lille bryst, eller om du ingen bryst har, så er den her kjole altså rigtig, rigtig fin. Mm. Så består hun af noget lækkert tyl. Noget dejligt, dejligt tyl. Det er chiffon. Undskyld. Undskyld, chiffon. Ja. Undskyld, chiffon. Og noget underskørt herinde. Så ting underskørt. Ja. Yes. Så har hun blomster som dekoration her. Ja. Og ned for neden er den jo også lidt speciel, fordi den går i sådan en spidser. Ja. Ja. Kan I se det? Ja. Den er faktisk en halv lang, ikke? Uden, den er kort, uden at være kort. Og så er der lynlås i Ja. Og det, der er rigtig godt ved de her med bindebånd, det er, om du er en kraftig ung dame, eller om du er en slank ung dame. Og det er pludselig lige meget, for vi kan snøre den ind. Ja, og den er så fin. Og det kan vi godt. Tænker du skal sælge par af dem i weekenden? Jeg tænker, at jeg tænker, at det faktisk er noget, jeg skal have op, ja. Ja, så ret hurtigt, tænker vi, at de ryger. Jeg synes, de er så flotte. Hvor kan man prøve den? Det kan man herinde i Roskilde, i vores galafdeling. Ja, og hvad koster den? Jamen, hvad koster den? Den koster vel 4,45, synes jeg da. Jeg tror, vi oplever ligesom alle mulige andre stigende fragtpriser, og jeg ved ikke hvad. 4,49 ja, har du sat 4,49. Til. Ved du hvad, jeg har været gavmild? Ja. Vi ses hos lille Malene. Hej hej.